leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Vind, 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 vind. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 hej. Wadden, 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 wadden. Leegje, leegje. Bolt, bolt. Via, via, pu, pu, vind, vind, efra, efra. Godt, godt, hej, hej, her, her, hvordan, hvordan. Ja, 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 ja. Indføre, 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 indføre. Lade, lade, lade,
lade pæn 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 parkere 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 spille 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 videnskab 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 se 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 takke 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 ja ja i i indfører indfører lade lade pæn pæn parkere parkere spille spille videnskab videnskab se se takke takke til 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 op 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 warm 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 Vis. Velkommen. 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 Bror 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 kontroller kontroller
kontroller, kontroller, klasse, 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 komme, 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 til, til, op, op, varm, varm, vis, vis, velkommen, velkommen, bror, bror, kontroller, kontroller, klasse, klasse, komme, komme, undskyldning, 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 tå, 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 tå. Lyt, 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 midten, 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 midten. Morgen, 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 mor, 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 mor. Alle, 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 mig selv, mig selv, mig selv, mig selv. Oh. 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 Noun. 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 Undskyldning, undskyldning, tå, tå, lyt,
Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. Navn. Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Stor. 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 Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Stor. Stor.
Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ing. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. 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 Mening. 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 Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ing. Ing. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. Placere. Placere.
placere, glide, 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 ild, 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 stolt, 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 hest, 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 forskel, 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 hvad som helst, hvad som helst, hvad som helst, hvad som helst, enig, enig, voldsom, voldsom, kæmpe, kæmpe, placere, placere, glide, glide, ild, ild, stolt, stolt, hest, hest, forskel, forskel, hvad som helst, hvad som helst, frivillig, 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 fantastiske, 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 række, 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 bygning, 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 viske, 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 stadig, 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 aktivitet, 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 information, information,
Information. Information. Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet. Aktivitet. Information. Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid.
Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur.
Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 Størrelse. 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 Plast. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. Størrelse. Størrelse. Plast. Plast. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Direktør. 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 Jurist. Jurist. Jurist.
Jurist. Präsident. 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 Klick. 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 Skal. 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 Grine. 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 Sæbe. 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 Kaste. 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 Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. Direktør. Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. Sæbe. Sæbe. Kaste. Kaste. Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. Tage.
Tage. Tage. Blæsende. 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 Banan. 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 Skrig. Skrig. Støj. Støj. Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær. Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Banan. Banan. Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Tør. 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 Tone. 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 Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Hurtig. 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 Snemand. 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 Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig.
heldig, tør, tør, tone, tone, snedækket, snedækket, solrig, solrig, rejse, rejse, hurtig, hurtig, snemand, snemand, temperatur, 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 blive, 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 tro på, tro på, tro på, tro på, kalender, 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 cyklus, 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 ærlig, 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 suppe, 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 tjener, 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 klassisk, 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 solskin, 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 temperatur, temperatur, blive, blive, tro på, tro på, kalender, kalender, cyklus, cyklus, ærlig, ærlig, suppe, suppe, tjener, tjener, klassisk, klassisk, solskin, solskin,
Held. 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 Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Held. Held. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. Grund. Grund.
Grund. Som. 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 Vælge. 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 Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Han. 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 Farligt. Farligt. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han. Han. Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. Mailing.
Maling. Maling. Mål. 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 Kirke. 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 Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. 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 Hilse. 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 Lyset. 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 Mørk. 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 Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyset.
lyset, mørk, mørk, glemme, glemme, dronning, dronning, leder, leder, rektangel, rektangel, grav, grav, kalkun, kalkun, en anden, en anden, en anden, en anden, majs, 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 honning, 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 blok, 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 lægge, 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 bygge, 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 brun, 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 klar, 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 net, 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 berømt, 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 en anden, en anden, majs, majs, honning, honning, blok, blok, lægge, lægge, bygge, bygge, brun, brun, klar, klar, net, net, berømt, berømt,
Venstre. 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 Lige. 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 Kontor. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Væk. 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 Langt. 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 I nærheden. I nærheden. I nærheden. I nærheden. Vol. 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 Antyder. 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 Mens. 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 Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. Kontor. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Vol. Vol. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. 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 Imponere. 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 Postkort. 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 Jernbane. Jernbane. Jernbane.
Jernbane. At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. Følge. Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Asien. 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 Opdag. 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 Hjerte. Hjerte.
Hjerte. Hjerte. Ø. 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 Historisk. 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 Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. Fordi. Asien. Asien. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Historisk. Historisk. Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå.
Nå. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igennem. Igennem. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. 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 Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Stærk. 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 Gul. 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 Langsom. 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 Efly. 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 Udenlandsk. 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 Lilje. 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 Marked. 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 Hun. Hun. Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Efly. Efly. Udenlandsk. Udenlandsk. Lilje. Lilje. Marked. Marked.
Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. Tabe. Tabe.
Tabe. Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. Synes.
synes, synes, barn, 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 barn. Tur, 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 tur. Svag, svag. Billig, billig. Gemme, gemme. Kold, kold. I aften, i aften. Himmel, himmel. Penge, penge. Synes, synes. Barn, barn. Tur, tur. Siden, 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 siden. Ben, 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 ben. Sit, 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 sit. Skubbe, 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 skubbe. Teleskop, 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 teleskop. Ned, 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 ned. Legetøj, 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 legetøj. Jorden, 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 jorden. Blå, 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 blå. Siden, siden. Ben, ben. Sæt,
Sit. Sitte. Sitte. Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Legetøj. Legetøj. Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. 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 Udenfor. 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 Mærkelig. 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 Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. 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 Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Mærkelig. Mærkelig. Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Procent. Procent. Lys. Lys. Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe.
Ein. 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 Jord. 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 Særlig. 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 Glinte. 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 Også. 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 Andet. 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 Cirkel. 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 Skjule. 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 Klippe. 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 Saks. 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 Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. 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 Tikke. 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 Betyd. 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 Pas. Pas. Pas.
Pas. Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Søge. Søge. Tikke. Tikke. Betyd. Betyd. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin. Medicin. Ske. Ske. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Markør. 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 Maskot. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Ryste. Ryste.
Ryste. Ryste. Kone. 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 Henad. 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 Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Maskot. Maskot. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Hjørne. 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 Se. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Vej. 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 Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd.
adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Hjørne. Hjørne. Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. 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 Tre. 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 Trafik. Trafik. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre.
Stof. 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 Höher. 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 Rådgiv. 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 Prøve. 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 Fraværende. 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 Hals. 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 Tandpine. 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 Stød. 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 Skab. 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 Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende. Øm. Øm. Hals. Hals. Tandpine. Tandpine. Stød. Stød. Skab. Skab.